Action. Goddag, velkommen. Velkommen til Morgen TV. Og velkommen. Klokken er der 2. Tirsdag eftermiddag, og som jeg husker, jeg havde købt et lille franskbrød her. Så lad os simpelthen, inden det bliver, at jeg har lagt i det her plastikpose, det gør jeg simpelthen, for brødet ikke tørrer ud. Men at det bliver sådan hurtigt svampe. Der er det, hvis det allerede er blevet. Der kan faktisk kun ligge der en 2 timers tid. Men jeg har købt noget hønsesalat og ost. Så det kan vi da lave. Jeg tænker på at lave 2 med hønsesalat og... Laver vi simpelthen... ikke med ost. Jeg skal også have det spist. Jeg kan lave 4 skiver. En med smør og en ende. Det finder vi lige ud af. Der kommer også flere end endeskiver også. Så. Yes, den her video kan jo hedde smør 4 skiver franskbrød med hønsesalat og ost og snak. Den har jeg vist ikke i titlen. Ej, jeg tænkte på, at der kommer sådan en lille indskive her. Vi kan lige tage den her også. Og det kunne godt være, at jeg skulle have købt bare en almindelig helt franskbrød. Det er sådan lidt små skimmer her. Yes, men så er der i hvert fald der er et halvt franskbrød, et lille franskbrød. Det kan holde sig til morgen, og det kan også holde sig til middag. Yes, så forsøger jeg at smøre alt det her. Jeg lige skulle vente lidt op her. Det klæder meget. Yes, det siger meget om, hvordan min hverdag er her. Nej, jeg synes, jeg skal ikke mangle noget. Sådan, det støjer min vær, selvfølgelig. Jeg har ikke spændende lige nu, det er godt. Men jeg får betalt min husleje, jeg får betalt min afdrag lån, og jeg mangler ikke sådan noget. Og sådan i hverdagen, jeg kommer ikke så meget ud, men nu bliver det jo vinter og koldt igen. Jeg har ikke sådan rigtig noget træningstøj. Problemet er, at jeg har ikke noget rigtig godt sportstøj. Så jeg blev simpelthen klistret ind i sved. Nu jeg går de her t-shirt her. Så det er sådan næste på. Skal finde et sted, der sælger sådan nogle billige sports t-shirt i kunststof til under 200 helst. Ja, hvis det er over 200-300 kroner, så kan jeg lige så godt købe sådan nogle Nike. Jeg skal lige lave mappe, og så skal jeg finde ud af, hvor jeg kan købe dem henne. De 3X, om Intersport har. Intersport skulle vist være sådan lidt billigere butik. Også skal være Sportsmaster har det. Yes, første omgang. Jeg skal bare have 2-3 stykker i 3X. I sådan noget kunststof. Så jeg kan gå i dem, uden at de bliver totalt klistret af sved. Og skal det helst være i 3X, Lars? Det er ikke sikkert, man har. Altså, der er ikke sådan sportstøj, der er ikke sådan lavet i 5X, Lars. De fleste, der træner, vejer jo ikke 130 kilo. Så. Salt på. Og yes, nu vil jeg tage et halvt stykke ost på hver af de her. Men er nu klokken så lidt over 2, så vil jeg bare spise det her. Så vil jeg begynde at se det der Netflix, den der tv-serie. Marianne om den mærkelige fransk gyser-serie. Noget med en mor, nogle unge i et sling unge fra en fransk by. Fremmanet eller en dæmon. Og en af pigerne måtte flygte og blive forfatter, som skrev alt det, hun skriver i sin bog, bliver til virkelighed, og så kommer tilbage til den by, hvor hendes forældre bor og venner, og så dør de alle sammen, og jeg ved ikke, hvad det er for noget. Det kan jeg se videre på.
Det kan godt være, at jeg skulle have lidt større forlæring, så. Yes. Jeg fik hævet mit kviklån i dag med 200, men det har jeg så også brugt igen næsten. Ja, det var så 128. Det er en netto-halløj, og det var et bager også. Yes, købte ikke noget med. Men nu er jeg bare siddet og spise det her. Jeg kommer ikke rigtig til at ske noget, fordi jeg har ikke rigtig nogen penge, og jeg synes ikke det, jeg venter på. Jeg har et stykke papir her. Jeg venter på, at min YouTube-penge kommer næste uge, den 24. eller 25. Det er så om onsdagen eller 25. Så skal jeg bare aflevere alle de penge, så har jeg måske 200 kroner at spare. Og så er der jo lang tid. Fra onsdag til mandag morgen er der jo lang tid. Ja, fra onsdag 25 til mandag morgen, der er jo lige nogle dage. Men der vil jeg have 200 kroner tilbage. Plus det der småpenge jeg har nu, men jeg har altså cola og sodavand jeg har. Det købte jeg i går eller i æsken. Yes, jeg bare spiste resten her. De havde en cola også. Og kold.